Vi har ikke været så gode til at rekruttere frivillige de seneste år. Men det er noget, vi skal til at arbejde med, fordi mange af de frivillige, vi har, de har sådan en 8, 10, 15 år på banen som frivillige hos vores gamle museumshuse. Og de fleste, de bliver jo ikke frivillige, mens de er på arbejde. Det var sådan en bølge, da man kunne gå på efterløn som 60-årig, hvor der var rigtig mange, der begyndte at være frivillige på især museer. Og de er jo så efterhånden nu ved at være 70 og 75, så vi kan godt mærke, at vi faktisk har en stor mængde frivillige, der står for, at vi skal have nogle nye kræfter ind og lidt yngre kræfter ind. Så vi skal så småt i gang med at arbejde med at rekruttere nogle nye frivillige. Ja. Men for eksempel på vores festival, middelalderfestival i Ringsted, der er det meget blandet. Og det er simpelthen ude for byen. Og hvert andet år, når vi starter op, så starter vi med et møde i januar. Og vi skriver gerne et stykke til avisen og sætter en annonce i, at nu søger vi nye frivillige. Og så kommer de. Nogle kommer, fordi de har hørt om det og set det og besøgt festivalen. Og andre kommer, fordi de kender nogen, der er med i forvejen. Så det er nok meget mund-til-mund-metoden. Mm. Altså, det kan godt give en lille bitte smule, hvis man laver et opslag, vi søger frivillige. Men det er oftest det her netværksbaserede sociale liv, der gør, at man bliver frivillig, netop at man har nogen, kender nogen, har hørt om nogen, der er der, og de synes det er godt, og så går man hen og søger det sociale netværk i det.